Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi inde på MarkP, og det er den 21. december. Dagen den 21. lå 19, eller 21. mener jeg. Eller hvad man kan sige. Og de fleste begynder faktisk at have ferie, der... Ja. Der er i hvert fald mange på, når folk er i skole. Men jeg får først ferie i morgen. Men jeg skal lige fyre den her julekey, inden vi lige går hen til dag 21 og forklare den lov. Og så regner jeg også med, at der kommer... Jeg er ikke 100% sikker på det her nu, men jeg regner med, at der kommer noget strandet ud i morgen, så ja. Jeg tænker egentlig bare lige, at vi tager bare den der for ringskyld, og smider bare det der ud. Og lad os egentlig bare lige gå op og forklare dagens lov, og lige se, hvad den byder på. I hvert fald. Ser vi lige nummer 21, tager vi. Godt. Okay, julekalender. Julemandens slæde er gemt på mappet. I stedet for mappet er julemandens slæde gemt, som du skal finde for at klare dagens love. Når du er ude ved slæden, er der et skilt på den, som du skal trykke på for at modtage din præmie. Held og lykke, nummer 21. Og som I nok kan høre på lidt, er jeg sådan lidt snottet. Alt det kulde derude. Det håber jeg ikke lige udlægger videoen, men ja. Det må I i hvert fald undskylde. Så bare hvor den er slæde er. Prøv at gå herned. Er der noget hernede i der vand? Hvad er det her? Der var skøt. En parkour. Hvorfor der er en stige der? Okay, der er han. Der er han. Wait, first try. Ned. Men ja, min strandserie, som jeg har lavet, der er altså blevet taget super godt imod den, hvilket jeg sætter stor pris for. Men det er den her vej alligevel allerede. Okay, altid hold til højre. Men ja, min første video for strandet, den fik, tror det var 750 visninger, hvilket er fuldstændig sindssygt. Da, ja, efter i en gang 24 timer havde den 650 visninger. Der er så mange visninger, når man tænker på, at det er en helt ny serie. Men det kan være, at jeg skriver med på strandet, så kan det være, at der er måske nogen, der gerne vil se den, som måske ikke lige følger dagligt med på min kanal. LOL, har vi allerede klaret den? LOL. Allerede. Ja, okay. Det må så have været lidt nemt. Så har vi vel 84 springs. Så ja. Jeg vil sige mange gange tak for at I så med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så vil jeg lige sige alle sammen glad liv. Og så ses vi i næste video. Hej.